tryghed videre. Ring 70 11 20 20 og hør om fordelene ved at være kunde hos Tryg. Livet består af 29.000 dage. At i dag sover vi 10.000 væk og arbejder yderligere 9.000. Jeg sidder mere og mere foran computeren. Og hvor mange dage går der ikke bare til ingenting? De går hurtigt, alle dagene. Så pas på dem. For livet er ikke dagene, der passerer. Det er de dage, du aldrig glemmer. Bestil ferien på startur.dk. Lige nu giver vi store rabatter. Hverdagstanker i Føtex. Nå, den er sød. Hvorfor kan Magnus ikke blive to igen? Han var så nuttet dengang. Ja, og prøv lige at se de her fine dillestøvler. De er på tilbud. Vælg mellem Tex eller Thermo. Kun 169,95. Føtex. Vi gør mere for dig. Hip hip hurra. I Merko fejrer fødselsdag. Gev Jensen Blumskål 16 cm 199,75. Spar 250. Eva Trius legepande i stål 28 cm 299,75. Spar 400. I Merko. Appetit på livet. Og på fødselsdag. Læs fødselsdagsavisen på imerko.dk. Er du også træt af, at moden kun er for modeller? Kræver du lidt mere af dine skønhedsprodukter end det, du får? Nyt ind på gaden. 184 sider. Kun 25 kroner. Ind til dig, som ikke køber hvad som helst. Varmt sommertilbud fra Medion. Den nye multimedia-PC med intelligent anden generations Intel Core-processor, flot AMD Radeon grafik, kæmpe harddisk, stor hukommelse og dataturboen USB 3.0. Til 3.999 kroner fra den 24. august hos Aldi. Der dør næsten én kvinde i timen af hjertekarsygdom. Men forskningen har hidtil fokuseret på mænd. Hvis du får en hjertekarsygdom, så ønsk du en mand. Køb produkter fra OBH Nordica hos Kop og Kande eller på elskhjerte.dk. Så støtter du forskning i kvinders hjerter med 20 kroner. Nu kommer storfilmen om Danmarks største komiker. Dirk Hartvig passer. Hvorfor fanden skal han så op på den tømmerflod? Hvorfor er jeg færdig? Hold kæft, hvor er det god. Ej, det var sgu dig, der var god. Der er ingen, der har dit talent. Du er min bedste ven, Dirk. Men det er jo ikke meningen, at folk skal grine på den her måde. Jeg har spildt min tid. Jeg skal nok være der meget mere, og det synes jeg, skal vide. Dirk. I biograferne fra 25. august. Få 7 store filmoplevelser, inklusiv Dirk, til halv pris. Se mere på biografklubdanmark.dk. Lige nu i Intersport. Heldragter for Color Kids tåler maskinvask ved 40 grader. Når kun det bedste er godt nok, Jericho til 1000 kroner. Eller dragten til det prisbevidste, Juventus til 299,95. Du sparer op til 200 kroner. Intersport. Sport to the people. Så er der fødselsdag i Bilka med masser af gode tilbud. For eksempel 7 poser briketter til garantipris 100 kroner. Det er under halv pris. Eller hvad med 30 styk Coca-Cola til garantipris 49,95. Du kan også være med i konkurrencen om en Kia Ceed SW. Se mere i Bilka eller på bilka.dk. Ny aktivitet i feltet. Stevens kører op til de Klerk, som har lavet et hul. Og det er altså et kæmpe hul, han har fået skabt sig. Men Stevens forsøger omgående at lukke hullet. Fascinerende. Men her må de Klerk resignere. Ærgerligt og smukt på samme tid. Men han er lidt færdig for i dag. Han skal bare have et ordentligt hul, han kan udnytte, som han plejer. Spil på fodbold, håndbold og cykelbold på Oddset. Med din familiejournal får du tillægget Journal Slank med lækker og sund mad fra de danske vægtkonsulenter. Mød Jane, der tabte 56 kilo og blev en ny og glad mor. Klip din familiejournal i morgen. Den værste tørke i 60 år har ramt det østlige Afrika. De har hårdt brug for din hjælp. SMS tørke til 1414 og støt med 150 kroner eller giv et bidrag på rødekors.dk. Nu har Satolin fremstillet en unik svanemærket maling, som udnytter lyset op til 40% bedre og får selv små rum til at føles større. Vælg mellem 12 matte farver. Satolin Light & Space. Lad lyset skabe rummet. Satolin. Let's color. Thank you.
Velkommen til ombygningssal hos Max Jessen i D-møbler Terndrup. Det var dog et kæmpe udvalg her. Ja, i den 6. af Anders Breivik.